Jeg hedder Søren, og jeg er autonom. Derfor blev jeg kasseret, da jeg var til station. Vi lever i et samfund, hvor pengene har magt. Men hvilket samfund er det, som pengene har skabt? Vi skal smadre med McDonald's. Vi kan tjene mere. Og overalt McDonald's, der kommer flere og flere. Ja, overalt som svamme, der skyder de op. Men det er blevet for meget, og de har fået nok. Vi skal smadre McDonald's. Vi skal smadre McDonald's. Just by the indregnes miljø og energi i denne kortsynede økonomi. Der regnskoven fælles, så der kan komme køer. Så det er på tide, at der kun er en spør. Vi skal smadre McDonald's. Vi skal smadre McDonald's. Just my McDonald's. Den formåles ikke i BNP. Det går af helvede til, og det kan du vel se. Det er de multinationale virksomheders skyld. Og vi må bruge skader. Den er byld. Vi skal smadre McDonald's. Vi skal smadre McDonald's. Vi skal smadre McDonald's.